Emnet for dagens forelæsning er møder med mening og meningsløshed i forbindelse med livets afslutning. Udgangspunktet for den her forelæsning vil til dels være bogen ved livets afslutning, og det vil også være filosofihistorien, hvor jeg vil trække forskellige filosofer ind og høre, hvad de har at sige om mødet med døden. Vi begynder allerede ret tidligt i vores liv at forholde os til, hvad døden er for en størrelse. Allerede som 2-3-årige begynder vi at have vores første erfaringer med døden. Det kan være, at vi finder en lille Mariahøne oppe i vuggestuen, og den er så fin og sjov, at vi tager den med hjem, vi knurrer den i vores hånd, og til far kommer og henter os. Der er bare det ved det, at pludselig er Mariahønen lidt anderledes. Den ligger helt stille. Hvad er nu det? Vi spørger vores far, hvorfor kravler Mariahønen ikke mere? Og vi får at vide, jamen det er fordi Mariahønen er død. Det kan være en af vores første møder med døden. Det kan også være, at vi oplever døden ved, at et af vores kæledyr dør. Her oplever vi andre og mere alvorlige aspekter af døden. Vi oplever savnet, vi oplever sorgen, og vi oplever også det, at noget kan være uigenkaldeligt forbi. I takt med, at vi bliver voksne, der ved vi, at alle levende væsener skal dø før eller siden. Vi skal selv dø, og vores nærmeste skal dø. Man kan sige, at det er en form for en viden, vi har om alt biologisk liv, at det dør før eller siden. Men det er typisk først det øjeblik, vi får døden ind på livet personligt. Det kan være i forbindelse med dødelig sygdom, eller det kan være i forbindelse med, at et familiemedlem afgår ved døden. At det er der, vi først oplever, at døden har en evne til at vække mening eller meningsløshed. Og man kan derfor sige, at i livet, det, hvor den opgave, vi har i vores liv, det er ikke bare at leve vores liv, men det er også i en vis udstrækning at sige farvel til liv. Man kan sige, det er den livsopgave, vi står over for som mennesker. Man kan sige, at set fra et biologisk perspektiv, der er altid en årsag til, når noget dør. Altså, man kan altid forklare det biologisk, når en bille er blevet mast, hvorfor den er død, eller hvis et menneske bliver syg og dør. Der er altid en årsagsforklaring her. Og man kan sige, på den måde, der giver døden altid mening. Vi kan altid give en forklaring på den. Men det er noget andet, når vi kommer til at se på døden i et eksistentielt perspektiv. Der sker der noget andet. Det øjeblik, vi oplever døden inde på livet, der er det sjældent, at vi oplever den som meningsfuld. Tværtimod er der simpelthen så få ting her i verden, der kan føles så meningsløse og smertefulde som netop døden. Så kan man spørge, hvad er det så typisk for nogle overordnede situationer, vi støder på den her meningsløshed i? Det første gruppe af situationer, vi møder den her meningsløshed i, det kan være, hvis vi er blevet ramt af dødelig sygdom, og vi er døende. Der går ofte sådan en form for evalueringsproces i gang, når vi ligger for døden. Og i den her evalueringsproces, der kan man indse, at man måske ikke har levet sit liv, som man burde. Der måske har været dele af livet, man har handlet forkert på forskellige måder. Og det kan udløse en følelse af meningsløshed. Det kan fx være, hvis man ikke har taget sig ordentligt af sine børn. Det kan være, hvis man set i lyset af døden har brugt for meget tid på ligegyldigheder. Der er mange, der fortæller, når de har haft dødelig sygdom inde på livet, at ting, de før kunne ærge sig enormt over, de pludselig bliver temmelig ligegyldige. Altså nullermændene under sofaen osv. Men det, der altså sker her i den her evalueringsproces, hvis man der indser, at man har spildt sit liv på forskellige måder, så kan det udløse en meget kraftig oplevelse af meningsløshed. En anden af de situationer, hvor vi taler om, at døden er meningsløst, det er i forbindelse med børn og unges død. Vi forventer i dag i Danmark, når et barn bliver født, at det kommer til at have et meget langt liv. Altså historisk set og globalt set, så er det helt unikt, så længe vi lever her i den vestlige del af verden. Så derfor er det klart nok, at når man står der med sit lille nyfødte barn, så håber man og forventer man, at det her er et menneske, der får et langt og godt liv. Hvis vedkommende så får leukemi som 14-årig og går hen og dør,
så føles det ekstra meningsløst. En meget gribende fortælling om netop et ung menneskes død finder vi her i Anna Kløvedals bog Ingenmandsland. Anna Kløvedals datter Emilie får som 14-årig leukemi og dør som 15-årig. Og noget af det, Anna Kløvedal beskriver i den her sorgproces, det er blandt andet, at livet til en meget stor grad mister sin mening. Det vil altså sige, at når børn og unge dør, det er en anden gruppe af situationer, hvor mødet med døden bliver et møde med meningsløshed. Den tredje gruppe af situationer, jeg vil komme ind på, det er dødsulykker. Det er klart, at det ligger i en ulykke, at det er noget ikke planlagt, det er noget ikke forventet. Og det vil altså sige, at når vi har en dødsulykke, så har vi et menneske, hvor vi igen havde en forventning om længere levetid. Vi havde ikke forberedt os på, at vores far skulle blive meget ned af en spritbilist i morgen. Og det er klart, at det kommer som et chok. Og også her er det et af de situationer, hvor der er en meget høj grad af meningsløshed forbundet med at møde døden her. Den første har jeg kaldt metamening. Meta betyder over. Så det er sådan en form for overmening. Metamening støder vi typisk på i forbindelse med forskellige former for religiøs tro. Man kan for eksempel have det sådan, at alt, hvad der sker, er Guds vilje. Og det vil sige, at når nogen dør, så er det også Guds vilje. Her er der en grund til alt, hvad der sker. Det kan også være for eksempel en form for reinkarnationstro, hvor man siger, at jeg får det liv og den død, jeg så at sige i en vis forstand har gjort mig fortjent til, eller som jeg har selv har forårsaget med mine handlinger i tidligere liv. Her har døden også en mening, netop som et resultat af noget, der skete tidligere. Så når vi taler om de her former for mening i forbindelse med døden, så er det altså noget uden for livet, der giver mening til døden. Det er derfor, jeg kalder det metamening, for det ligger i en vis forstand uden for livet. En anden måde, man kan tale om mening i forbindelse med døden, det er det, jeg har kaldt den stoiske død. Og den er meget klassisk i filosofihistorien. Det er meget den, filosofer fremhæver. I den stoiske død, der ser man lidelse og død som en opgave, man skal forsøge at leve op til. Man skal forsøge at lide og dø med så meget værdighed som muligt. Og på den måde, der får døden en mening netop som en opgave. Den helt klassiske, paradigmatiske karakter i filosofihistorien, der inkarnerer det historiske eksempel her, det er filosofen Sokrates. I Platons dialoger, Kriton og Phaidon, og også Sokrates' forsvarstale, der hører vi om, hvordan Sokrates klarer sin sidste tid. Sokrates er blevet dømt til døden i det athenske demokrati. Vi befinder os i år 399 før vores tidsregning. Og der er det lidt specielle ved Sokrates' situation, at han, selvom han har mulighed for at flygte, og alle hans venner bakker op om, at han skal flygte og opfordrer ham til det, så siger Sokrates, det vil jeg ikke. For det første, fordi at han er overbevist om, at døden ikke vil være noget dårligt for ham. Men for det andet også, fordi han simpelthen mener, at det vil være uværdig opførsel af ham. Han er sådan en ærværdig ældre herre, og han skal ikke til at flygte over stok og sten fra døden. Og den tredje grund, han fremfører, det er, at det er staten, der har besluttet, at han skal dø. Han har fået sin dødsdom her, og han går ind for staten. Og han, hvis man som enkelt person sætter sig ud over, hvad staten beslutter, så bedriver man statsundergravende virksomhed. Og det vil han ikke i det her tilfælde. Hvis man havde forbudt ham at filosofere, havde det muligvis været en anden sag, så havde han været civil ulydig. Men i det her tilfælde, der siger han, jamen, jeg bliver. Jeg vil ikke flygte fra min død. Og i Platons dialoger, der hører vi så, hvordan han med utrolig ro og fattighed går den her død i møde. Alle omkring ham græder og er fortvivlet, men Sokrates, han beholder roen hele vejen igennem. Og det er nok også her, hvor selvom Sokrates er en virkelig person, så er han også en romanfigur, kan man sige, i Platons dialoger. Så det er meget sjældent, folk er så fattet og rolige, næsten lige meget, hvor stoisk anlagte de er. Men altså Sokrates' eksempel, kan man sige, det har jo stået klart her 2.400 år senere, taler vi stadigvæk om den her
død som ret exceptionel. Men den stoiske død, det er altså den, hvor stoikeren ser mening i døden ved at se døden som en opgave, man skal prøve at leve op til og klare så værdigt og godt som muligt. Den tredje gruppe af måder at tale om mening i forbindelse med døden, som jeg vil komme ind på, det er den, jeg givet overskriften her, livets alvor. Og det er altså, når mødet med døden er et møde, der får en til at vælge at leve sit liv bedre, end man gjorde, før man mødte døden. Et meget stærkt vidnesbyrd om det er Jørgen Schørings selvbiografi, der hedder Slangetæmmeren. Jørgen Schøring får en meget aggressiv skleroseform. Og umiddelbart så tror man jo, at det er en dødsdom, han har fået her. Og det er ikke bare en hvilken som helst død, det er en meget, meget pinefuld død, man forventer, han har foran sig her. Men Schøring, han dør ikke, han lever med sin sygdom. Og hele hans fortælling her er en fortælling om et menneske, som ser døden i øjnene og kommer så at sige i en vis forstand ud på den anden side og mener, at han egentlig hellere vil have haft, altså han vil hellere leve et liv med den her sygdom, end at have levet et liv uden den her sygdom, fordi den har fået ham til at indse nogle ting omkring livet, som han ikke ville have været foruden. Han er blevet i stand til at sætte mere pris på nogle ting, han ikke ville have været foruden. Og det er, altså det er en meget, meget stærk fortælling, man har her. Det vil altså sige, at også filosofer, for eksempel som Kierkegaard og Seneca, er også filosofer, der ser ud fra en synsvinkel, siger de, faktisk så er døden en gave til vores liv. Så kan man spørge, jamen, hvordan i alverden er den det? Jo, men det er den, fordi den bringer alvor og tyngde ind i vores liv. Og alvor og tyngde, det er jo umiddelbart ting, man som moderne menneske måske tænker, okay, og hvorfor er det så attraktivt? Vi er ikke så meget for alvor og tyngde nu om dagen. Det er nok næppe nogen, der har været nogensinde. Men filosoferne siger, jamen prøv at høre. Døden bringer alvor ind i vores liv, fordi døden er jo det, der gør os til endelige væsener. Det, at vi er endelige, det vil sige, at vi kun har en vis mængde timer og dage til vores rådighed. Og ligesom i økonomisk teori, hvor man siger, at hvis der er en meget eftertragtet vare, og der ikke er så meget af den, jamen så stiger prisen på varen. Og hvis der er rigtig meget, uendelig meget af den her vare, jamen så falder prisen på den. Og på samme måde med øjeblikkene i vores liv, at fordi vi kun har en endelig mængde af dem, og livet er noget, vi anser for at være temmelig værdifuldt, jamen så øger det egentlig livets værdi, at der er en ende på det. Og de mener det som en påmindelse, de her filosofer. De siger, at døden er en gave, fordi det er en påmindelse til os om at sørge for at bruge vores liv så godt og meningsfuldt som muligt, mens vi har det. En rigtig fin lille klassiker, som også har et par tusind år på bagen, af Senecas bog om livets korthed. Og det er fornøjelig læsning, fordi at nogle af hans bemærkninger, skulle man ikke tro, var 2.000 år gamle, men har en dugfriskhed over sig og taler meget lige ind til os i dag. Den sidste gruppe af situationer, som jeg vil komme ind på, hvor vi kan sige, at mødet med døden er et møde med mening, det er det, jeg har kaldt her ved livets afslutning. Det kan fx være i de situationer, hvor et menneske dør, som man siger, mæt af dage og med sine ting bragt i orden. At her kan vi godt sige, at det var meningsfuldt, at han døde. Han havde nået det, han gerne ville i livet. Han var afklaret med, at han skulle herfra, og han havde fået sagt ordentligt farvel til sin kæreste. Det er sådan en situation, hvor vi sådan siger, at her giver døden i en vis forstand mening. Der er også de situationer, hvor et menneske er meget sygt, altså, og der er ikke noget håb om helbredelse, og vedkommende har ufattelige smerter. Her kan vi også opleve det som, at det giver mening, at døden kommer, at vedkommende dør. Men ofte så vil de her dødstilfælde, og det gælder egentlig for alle møder med døden, være paradoksale. Fordi nok vil vi sige, at det var godt, hun fik fred til sidst, men vi vil næppe sige, at det var meningsfuldt, at hun skulle dø, altså hvis vi forestiller os et ung menneske. Det vil sige, at døden kan have den her paradoksale karakter af, at den både kan rumme mening og meningsløshed på én gang. Og det er jo klart, at alle de her dødsfald, hvor vi siger, at her er det også et møde med mening, vil det jo for de mennesker, der elsker den her person, også være et møde med meningsløshed.
fordi det er et tab af kærlighed. Altså når der er mennesker, der dør, så taber man en kærlig relation, og det er også et tab af mening for os. Godt. Jeg har her i forelæsningen prøvet at oprise nogle overordnede situationer, hvor man kan tale om, at mødet med døden er et møde med enten mening eller meningsløshed. Sociologer har i mange år talt om, at der er et dødstabu i den vestlige verden og også i Danmark. Det her dødstabu, det viser sig ved, at vi bryder os ikke om at tale om døden. Vi har svært ved at tale med de døende og med dem, der har, altså med de pårørende, dem, der har mistet. Det er som om, at døden lammer os. Den er så stor og voldsom, at vi tør næsten ikke sige noget af frygt for at sige noget forkert. Det viser sig også ved, at vi til en vis grad gemmer døden væk og de døende væk på særlige institutioner. Og det er nogle af de måder, man sådan har kunne tale om, at der har været et dødstabu i Danmark. Men sociologerne har også inden for de sidste par år sagt, at der er ved at ske sådan en form for opblødning i det her tabu, en form for tøbrud. Det kan man for eksempel se ved, at der nu er internetsider som minde.dk, hvor folk i en vis grad i fuld offentlighed taler om deres sorg og taler med den døde egentlig. Det kan også ses ved, at flere og flere går væk fra det anonyme gravsted over til en personlig gravplads, hvor man udsmykker med bamser og med billeder, og altså mere sydlandsk, kan man sige, altså man nogle gange ser det sydpå, hvor der netop er billeder og ting, og man kommer meget mere ud til gravstedet igen. En anden ting, man kan se, at det her tabu er i tøbrud på, det er ved, at der har været en del mediedebat i foråret omkring netop, altså kritisk debat omkring, hvordan behandler vi egentlig de døende. Og det kan ses som nogle af de tegn på tøbrud, der er. Men jeg tænker nok alligevel, at døden er så voldsom for os, at der altid vil være et tabu forbundet med den. Og ligesom man i vores kultur kan pege på ting, der tyder på et tøbrud, så kan man også med god ret pege på ting, der trækker i den anden retning. Altså den enorme dyrkelse af ungdommelighed og det ungdommelige udseende, som der er i dag. Altså at vi har et billede af, at vi skal være kække og stå på skateboard, indtil vi er 90. Altså, det kan også godt ses som, at vi er kammet over i at begynde at fornægte alderdommen, døden og lidelsen. Så ligesom der er tøbrud, så er der også nogle steder, hvor man kan sige, at tabuet har strammet sit greb om os. Men hvis man skal tro Seneca og Kierkegaard, så er der i hvert fald noget positivt i, at vi bliver bedre til at forholde os til døden. Og det positive, det er jo netop, at døden fungerer som en påmindelse om, at man skal sørge for at få levet sit liv så godt og meningsfuldt som muligt, mens man har det. Tak for i dag.